Ja, hvad så alle sammen? I dag er det simpelthen den 17. december. Og vi går lige her. Og nu er det jo snart jul. Jeg tror, jeg har tidlig fri i dag, så det er egentlig luksusnak. Og nu skal jeg jo ikke gå her så mange gange mere. Jeg skal kun gå i nu, når jeg skal hjem. I morgen, og når jeg skal hjem. Og så jeg skal gå her 6 gange, eller 5 gange mere ud over det her. Så ja. Og så skal vi sgu en anden vej. Bare lige en dag i julekalenderen i hvert fald. Nu kan I se her. Vi går bare i skole. Jeg har fucking ondt i mit hoved, men jeg håber det går. Det får vi altså ikke. Så er klokken simpelthen blevet 20 minutter i 12. Og jeg er på vej hjem her. Vi går den samme vej som vi plejer. Det bliver så ret meget, så jeg vender bare lige tilbage, når vi kommer hjem. Perfekt. Hvad så alle sammen? Så er det simpelthen blevet chili-tid. Og klokken den er 4 minutter over 1. Og det er jo stadig den 17. Sjovt nok. Jeg har sådan en gave her. Det er noget anderledes i dag. Man kan høre det sådan ryster. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, hvad det er. Men jeg håber, det er noget spændende. Vi skal lige have det lys. Lige meget hvad, så spiser jeg den der chili nu. Selvom den er stærkere end muligt. Vi tager det i one take i dag. Og ja. God damn. Okay, sygt. En kæmpe suttestang. Det sagde hun også i går, ikke? God damn. Kæft, den er stor egentlig. That's what she said. Kan jeg lige se den tæt her? Det sagde hun også i går, ikke? God damn, den er kæmpe. That's what she said. Og det var en meget vild ting. Så lad os få åbnet, her. Og se den 17. Ej, det er sikkert noget stærkt. Fuck. Noget pis. Okay, sygt faktisk. Det er bolsjer i styrke 15. Fuck, det kommer til at blive stærkt det her. Og det er lakridsbolsjer. Spicy Black hedder den. Og jeg kan ikke lide lakrids. Men ej, jeg tror de er fucking stærke. Jeg tror det her det er ikke sådan en der går ondt på tungen. Det er sådan en der går ondt i halsen. Skal lige se om vi filmer her videoen. Så lad os få smagt her. Jeg vidste bare det ville blive noget stærkt i dag. Man kan, det dufter sådan af lakrids. Og lad os få prøvet. Og rundt er stærk den her. Vi tykker bare i den. Vi gider ikke at sidde og vente. Men nummer 15, det var jo den der. Hvor alt kan ske, og man skal blive væk fra høje steder, man har lyst til at hoppe ud fra. Og den er stærk den her. Ja, Den er godt nok en ulækker konsistens. Det er sådan en karamel, men sådan bare ulækker. Okay, de er lidt stærke dem her. Og man kan se hvad der er i. Der er Carolina Reaper. Og kan man også se hvad der er i de andre. Og man kan også få mandler. Og der er alt muligt spændende i. Så stærk er den faktisk ikke. Altså man kan godt, altså jeg får det lige lidt varmt, men altså man kan få pistachiemandler, brændte mandler, tror jeg det er, med sukker, vand, kakao og kokossmør og pistachienødder. Okay, der er pistachienødder i, men der er 0,01% pistachienødder. Der kan man det sgu da ikke kalde det pistachiemandler. Og marcipanbar. Okay, det er ikke stærkt mere nu. De var godt nok lort. Det kan også være, at jeg bare er blevet immun over for chili. Jeg synes ikke, det er stærkt mere. Fordi at, altså sådan, den her, jeg havde ikke engang noget at drikke med eller noget, jeg havde eller sådan noget. Det er sådan ude fra studiet her, men det behøvede vi slet ikke. Men ja, det var åbenbart det for den her chili-spisning i dag. Og så ses vi bare senere, nu skal jeg ned og lave video, eller redigere og sådan noget. Så det bliver fedt. Så er vi i gang med at lave mad. Klokken den er 18:10. Oh shit. Okay, vores lys er lidt flækket. Vi har sådan noget dej her. Så har vi vores fish her. Så er vi i gang med at lave nøjere ting her. Og her. Og her. Og her.
Og her. Løgring, det skal vi så ikke lave til eksamen, men vi skal lave fisk her. Og pomfritter. Jeg kan faktisk lige røre. Se. Jeg synes faktisk, olie det er ekstremt nøjeren, fordi det er jo fucking varmt. Det er sådan helt vildt varmt. Men jeg har ikke lige slugt den der egentlig. Og kæft, den larmer meget. Men ja, det jeg laver lige nu. Så nu er jeg bare lige i gang med at øve. Jeg har fundet ud af nogle ting. Der skal en lille smule mere mælk i den der dej til fisken, end der stod i opskriften. Og så skal der en lille smule bagepulver i, og så skal der meget mere salt i. Og så skal man koge kartoflerne, inden man propper dem i. Og de skal koges i fucking meget salt også. Så vi skal egentlig bruge rigtig meget salt. Og vi kan lige tage det her låg af faktisk. Men kan I høre det? Fuck, du lader content, hvis ikke lortet bare sprang bare. Men jeg håber det bliver froden. De her løgring, de smager faktisk ordentligt godt. De er også meget gode. De er faktisk virkelig gode. Men det er det jeg laver lige nu. Så yes. Så er klokken simpelthen blevet sygt meget. Og jeg kan se det på den lille skærm. 11:30 næsten. Jeg sidder lige. Fuck det så, der er bare disco. Jeg håber I er det der epilepsi der, fordi så krasser jeg bare endnu. Jeg er i hvert fald i gang med at skrive. Wow. Jeg er i gang med at skrive alle mulige ting til eksamen i morgen. Det er derfor jeg lige sidder og læser en der og skriver. Og også i gang her og her. Eller det var så bare lige det der Gunny Gay der. Så vi har set lidt af før. Men ja, nu tror jeg snart jeg vil gå i seng. Og så vil jeg gøre det igen i morgen, fordi jeg skal først gå klokken, hvad fanden var det, klokken 11:30. Så jeg har masser af tid i morgen også. Jeg vil bare gerne lige have så meget af det færdigt nu, som jeg kunne, fordi så kunne jeg lave videoer i morgen. Så, men det var i hvert fald det for i dag, så vi ses bare i morgen. Farvel.